Til det her afsnit af mig og Kat. Som vi kan se, så har vi Mis med. Har du noget at sige, Mis? Hva? Kan vi se nu noget? Det er ikke skræmmende. Hej, mit navn det er Weser, og jeg er bare en dårlig mis. Og husk at abonnere den her kanal, hvor I kan se mig mere. Er det ikke rigtigt egentlig? Jo, det er Mis. Det er det. Ja. Er det nemlig det? Hvad er det, du fokuserer så meget på, Mis? Døren. Der er noget hemmeligt ved den. Så vil jeg slukke den dør nu. Men det var så det fra det her afsnit. Og jeg håber, at vi gerne vil se det næste afsnit også. Så vi ses!